kører single. Det kan bedre betale. Jeg kører altid single. Det er billigere i klubben. Det er overvurderet. Jeg sparer pengene. I kan kalde mig af. Sådan er det. Det er heller ikke realistisk, du kan ramme en skid med... Jeg kører også single. I bunden altså. Single skråle. Hey, Go! Kom bare, Jacob, vi løber. Ja, i røven. det er allerede i gang derovre. Ligger der her. Den vej i hjørnet. Bare hold den derovre, vi sørger for, at der sker noget fremad. Der er 2 herovre. Hvad sker der? Bare lavet, jeg har den. Hvad? Du kører tom. Nej, det er fordi, du står bare og kører op i gearne. Jeg er bare sådan på fuld. Sådan det. Skæld dig lidt til siden. Vi åbner op nu. Skynd af, Jacob. Nej, ikke så godt. Det synes jeg ikke er sjovt. Jeg tror ikke vi kan. Du må ikke. Må han kravle der? Er han bare? Han er ikke ude på banen. Nu skal du ud på banen, er han ikke der? Jo. Men der er en dommer om bag ham, så. Hvad skal vi ud og Det komme? er ikke godt skudt, når det er et LMG. Det er over i hjørnet, han har ikke bånd på. Kom så, fyr den af. Han har bånd på ham derovre. Han har ikke bånd på. Nej, han har ikke bånd på. Han har ikke bånd på. Han er mere sådan der. Er han det? Han er ikke mere. Ikke mere nu, du. Han var med. Skal vi videre? Ja, det var fint at rykke tilbage der. Anders vil lige pille ved siden her. Hvor kom det fra? Det er fotografen. Det er fotografen. Hvor har vi nogen hen? Hvis I rykker den der vej over, så ligger vi her. Jeg kan ikke se nogen derovre. Jeg har lige været Vi skal overleve. Vi ligger jo derude. Der er nogen der, så er der ikke derovre ved teltet. Jakob, prøv at komme herover. Ja. Dækningen lige fremme der. Ja. Prøv at save lidt på den. Det kan lige fremme der. Yes. Røde pil. Lige om bag ved de røde mursten, så skal han lige. Han er ikke på venstre side. Ja. For helvede også. Hold kæft, hvor det er afslappet det her. Nej, Jacob. Der er fremme her. Ryk hurtigt. Du har nogle til højre. Ind i den der bunker der. Den hvide gule, eller hvad? Bare lige Hvide skur. Over ved krafthaverne. Hvide hjælp. Du ret! Ja, Jacob, her. Kom herovre. Dækningen lige der. De er fremfor. Der sidder nogen der. Og den derovre. Nu saver du bare på den. Du tager en skid. Ja, overhovedet kugler i. Ja. Vend ham.
Jeg er lige ude. Hvad? Jeg er lige ude nede siden. Ja, jeg dækker dig bare. Prøv at finde ud af det. Skal vi vinde? Ja. Der er dækningen lige der. Kille sukbal. Nu er du død, kom! Du er død! Det er anden gang nu. Død! Du er død! Ja, du er død! Jamen. Den sidder sgu da fint nok for fanden der. Hvad? Nå, det der. Nå, det er slut. Nej. Den kører ikke op.